Hej derude. Jeg tænkte lige, at jeg lige vil lave en lille bitte video lige for at illustrere noget, som jeg har hørt, som efterhånden er sådan måske lidt en misforståelse derude. Og det er omkring det her med nu, når man servicerer et hjul og smører det op med noget nyt fedt, så har jeg hørt sådan efterhånden nogle gange, at folk tror, at når man tilfører fedt til for eksempel lejer, at så kommer lejeren til at køre bedre. Det gør det ikke. Man kan sige, hvis man vil have et leje til at køre rigtig godt, så skal man faktisk bare lade være med at fylde fedt i det. Problemet er jo bare, at det ikke holder. Og det kan jeg se blandt andet nogle af de store dyrehjul, at det er de forskellige fabrikanter lidt begyndt med, det er at tilføre meget, meget, meget lidt fedt til deres lejer, fordi så kommer hjulene til at køre super godt. Og jeg vil bare prøve en gang at vise det. Og jeg vil også prøve at vise her, at jamen, selvom man bruger nogle rigtig, rigtig dyre produkter, og gode produkter, jamen, så når man tilfører fedt, jamen, så tilfører man også modstand. Altså fedt er friktionsnedsættende uanset hvad, så kan man have nogle rigtig gode fedt, der giver mindre friktion end billige fedt selvfølgelig, og det er også nogle produkter, som jeg bruger. Man siger, nogle af de produkter, jeg bruger, jamen det er blandt andet det her mærke, det er virkelig en god dyr fedt, sammen med deres olie. Og så man sige, meget af det, jeg bruger til lejer, jamen det er den her Ceramic Speed UFO fedt, som er designet af, Team Sky, altså til cykling, og har noget af den laveste friktion, du overhovedet kan finde i en fedt. Og for at vise det, så vil man sige, jeg lige snydt lidt, det her leje her har fået den her fedt. Og så sætter den op på her, og drejer det rundt med en finger, så kan I se, hvordan det drejer. Det drejer ikke af sig selv, fordi der er fedt i det. Til gengæld er det her leje her rigtig godt beskyttet, og det har ikke nogen synderlig modstand, at det er en god fedt. Nu laver jeg videoen ud også bare for at vise, at det her det ikke er snyd. Så det jeg gør nu, det er at tage det her leje, så tager jeg bare sådan en bremserens, der er rigtig god til at fjerne fedt, og så skyller vi det bare. Og jeg vælger lige at lave den ud i et uden at klippe i det, fordi så jeg også kan se, at det ikke er bare noget, jeg siger og snyder. Og det er svært at få alt fedt ud her af det, men jeg gør lige det bedste. Så er det her leje faktisk helt fri for fedt. I hvert fald så tæt på, som det overhovedet kan være. Så prøver jeg at sætte det samme leje op her, og så drejer jeg det rundt. Jeg ved ikke, om I kan se nu. Kører det rigtig godt. Så man kan sige, hvis jeg skulle lave jeres hjul, og have et hjul til at køre super godt, så det jeg egentlig skulle gøre, det var at lade være med at smøre med fedt. For så kan I se, jamen, så kan jeg ret hurtigt lave et hjul, der kører super godt. Det eneste jeg gør, det går ud over holdbarheden. Så det var bare for at vise og lige forklare lidt om, jamen hvorfor er det måske, at når man har haft sit hjul til service, og man synes faktisk, at hjul det kører super godt inden, og man måske synes, det kører en lille smule mere træt, når man får det igen, jamen så er det simpelthen fordi, at det kører super godt, fordi der ikke var noget fedt tilbage. Og ved at det blev tilført noget fedt til hjulet, jamen så kom hjulet til at køre mere træt. Ja, det var en video herfra. Jeg håber, at den giver mening, og at I kan bruge den til noget.